Hej alle sammen, eller god formiddag hedder det jo nok. Dejligt at se, at I faktisk er så mange. Jeg har faktisk været vildt nervøs for at skulle gå live i dag, fordi at det er noget helt andet. Det er airbrush. Jeg har en forkærlighed for airbrush. Hej Heidi, jeg vil lige starte med at sige hej, og I må meget, meget, meget gerne skrive hej, så jeg ved, I er med. Hej Mette. Det kræver lige en lille forklaring alt det her. Jeg har arbejdet lidt på at samarbejde med ICG om at få Airbrush måske ind i deres sortiment. Og derfor har jeg været så heldig, at ICG faktisk gerne vil prøve at lade mig arbejde med nogle forskellige produkter, som jeg har prøvet af, og jeg har fundet frem til noget, der er bare mega fantastisk. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Jeg har prøvet rigtig, rigtig mange produkter. Jeg er helt vild med det. Og derfor, så har jeg faktisk også brug for jeres hjælp lige derude. Fordi at ICG er gået med til, at jeg gerne må lave nogle lives, og vise jer, hvad jeg laver, og hvordan jeg gør. Men for at de vil tage det ind i sortimentet, så kræver det også lidt, at der er en interesse for det. Og derfor så går jeg live nu, fordi jeg bliver jo nødt til at få nogen til at få noget interesse for det. Så derfor, hvis I synes, ligesom jeg, at det kunne være mega fedt, at ICG fik airbrush ind for eksempel, der kommer også nogle andre ting, tror jeg, så synes jeg faktisk, det kunne være mega fedt, hvis I havde lyst til og sende en mail til ICG, som hedder info@icgroup.dk, og skrive, at I er interesseret i det her airbrush, fordi jo flere der er med på den her, jo større sandsynlighed er der for, at vi får det her ind. Så, og jeg bliver nødt til at sige igen, jeg kan se, at der er flere af jer, der er kommet på, og jeg skynder mig lige at sige hej til jer alle sammen, som har skrevet. Det er lige en lidt længere forklaring det her, men det er også fordi, at det er lige helt nyt for mig det her, og jeg er bare mega glad for, at ICG faktisk er gået med til, at jeg godt måtte gå live med det her. Og jeg er helt enig med Mette, vi mangler airbrush i Danmark, og det produkt, jeg har fundet, er det mest fantastiske. Det er super tyndt, det er super pigmenteret, det er super nemt at arbejde med. Det kører super fint igennem dysen, og der er faktisk ikke rigtig noget, der sætter sig fast, så man sidder ikke rigtig og bøvler med det. Så, derfor. Jeg kan desværre ikke på nuværende tidspunkt fortælle jer, hvad det hedder. Men jeg har en kæmpe stor bøn til jer alle sammen. Og det er, at I vil bakke mig op i måske at få det her airbrush ind på markedet. Så vil jeg blive glad. Ja, så. I dag, der viser jeg, hvordan jeg laver en ombre nail, og jeg tænkte, fordi det har også været min hemmelighed, det er derfor, jeg ikke har kunne gå live, det er, at de ombre nail, jeg har lagt op af billeder, det er faktisk lavet med airbrush. Det er super simpelt, det er super nemt, og det kræver ikke ret meget arbejde. Det, der faktisk kræver allermest arbejde, det er at få rengørt den her dyse bagefter. Men det vil jeg ikke vise jer i dag, jeg vil bare lige... Hvad hedder sådan noget? Fortæl jer lidt om og vise jer, hvordan jeg laver en ombre nail. Så jeg tænker, vi går i gang. Jeg vil prøve på min egen hånd. Det er lidt mere tricky i forhold til, at jeg skal gøre det live og sådan noget. Så jeg håber, det lykkes. Jeg har ikke prøvet live før, men det ser vi på. Og hej Kattis fra Sverige. Og Louise, jeg er glad for, at du arbejder med airbrush i forvejen. Jeg ved, at vi faktisk er en del i Danmark, der arbejder med det. Og jeg har prøvet rigtig, rigtig mange produkter. Men det her, det slår alt. Så. Jeg tænker, at hvis der er stemning for det, så vil jeg rigtig, rigtig gerne vise nogle flere lives om, hvordan jeg gør med airbrush. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg rengør. Jeg vil gerne vise, hvordan, hvad for noget jeg bruger til at rengøre med osv. Så. Endelig sig gerne i kommentarerne også, at I gerne vil have airbrush ind og sådan noget, for jo mere, jo flere kommentarer, jo flere e-mails, jo flere whatsoever, det gør bare, at vi faktisk måske
kan få det ind i CG, og jeg vil blive så mega glad. Så, ja. Hvor er I bare fedt, Louise. Jeg er så glad for, at du gider at sende en mail. Skynd jer at få dem smidt afsted, og de må gerne komme i flæng. Fordi jeg ville sådan ønske, at jeg kunne dele med jer, hvad for et brand og produkt, jeg har fundet frem til. Fordi det er bare tommer på dem. Nå, nu snakker jeg ikke mere. Nu synes jeg, at jeg har prøvet at lave en salgstale, som har været rimelig lang nok. Og den kommer I nok til at høre mange flere gange. Men sidste gang, en bøn til jer. Gør, hvad I kan for at hjælpe mig med at få det her ind på markedet ved ICG. Det vil jeg blive så glad for. Så, jeg kører med to dyser. Og det er, fordi jeg har en dyse, som kører hvid. Og så har jeg en dyse, som kører farver. Og det rent og sker, fordi at når man skal køre hvid, så er det ikke så godt at have farver i, fordi det godt hurtigt kan mixe, og så bliver farven hvid, ikke hvid. Derfor har jeg altid to dyser. Man kan godt køre med en dyse, men så skal man bare sørge for at gøre den ordentligt rent. Mm-hmm. Så er det så, nu skifter jeg lige over, at jeg har sådan noget, der hedder demineraliserende vand, og det bruger jeg simpelthen til at køre igennem mine dyser, inden jeg kører malingen igennem, eller farven. Carina, malingen den skal sendes til ICG. Det er nemlig rigtigt, og den skal sendes til info@icgroup.dk. Hjertet tak. Jeg er så glad for, at I vil hjælpe mig. Det er blevet lidt min mission at få det her ind på markedet i ICG. Så fedt. Nå, men tilbage til det her. Det er mineraliserende vand, og det kan altså købes i Fakta, Føtex. Ja, yeah, you name it. Det står som regel sammen med alle sådan noget sprit og acetone og sådan nogle ting. Husholdningsting. Og den er nemlig super god. Så har jeg altid en serviet klar. Og det er fordi, at jeg skal altid, når jeg har gang i vand og sådan noget, så skal jeg lige have sprøjtet det ud inden. Og jeg kan se, at jeg har taget en forkert handske på. Jeg skal lige have en rigtig handske på. Så det ikke går galt med lyset. Jeg bruger altid sådan en serviet, og grunden til, at jeg bruger en hvid serviet, det er ren og skær, fordi at, så kan man se, at der kommer farve ud, fordi så, hvis man kører en sort serviet, så er det ikke så nemt at se, at der kommer noget. Jo, man kan godt se det, hvis det er hvid og sådan noget, men hvis det er nogle mørke farver og så videre. I forhold til at lave en ombre nail med airbrush, så kan I faktisk bruge hvilken som helst farver. Det brand, jeg har fundet frem til, som er sindssygt fantastisk, de har både neonfarver, de har pastel, de har primary, de har sea colors, you name it, de har metallic colors osv. Det ville være så fedt at få det ind. Hold nu magle, jeg kunne vise jer rigtig mange ting, som jeg bare ville blive så glad for. Så, ja. Men det vi skal, det er, vi har en serviet her. Vi tager vores dys her, den er jo sådan lidt beskidt, ikke også? Men som I faktisk kan se, så har jeg faktisk noget farve herovre. Og derfor så er det den, jeg altid kører farve med. Jeg tager noget demineraliserende vand. Jeg har bare sådan en sprøjte her, sådan en sprøjteflaske her fra C&D, jeg har købt for lang tid siden, den kan I stadigvæk få. Jeg sprøjter godt ned i dysehullet, og så tjekker vi lige, at der kommer vand igennem. Det gør der. Og så tør jeg den lige af, så der ikke er alt det her overskydende vand. Og nu kan I høre, at der er jo en maskine nede under mit bord, som kører. Og det er derfor, det siger nogle gange. For den skal jo ligesom have luft ind. Fordi den skal kunne sprøjte luft ud. Yes. Så har jeg en farve. Den er her. Jeg ryster rigtig, rigtig godt. Og den, altså nogle gange så, faktisk, jeg har sådan en neglelaks, eller hvad hedder det, en shellac ryster. Og den kan jeg faktisk godt finde på at bruge, fordi det er meget godt lige at få den rystet rigtig, rigtig godt igennem, så at man får rystet alle pigmenterne. Jeg har gjort det på forhånd, så derfor så behøver vi ikke at gøre det så godt. Nu gør vi sådan her, så I kan se, håber jeg, fordi det er sgu lige lidt svært at få vippet. Yes. Igen til jer af jer, der er kommet ind, det er faktisk helt nyt. Jeg har fået lov til at ICG og testprøve noget airbrush, som jeg gerne vil stå inden for. Det er faktisk mig, der har foreslået dem, at de skulle tage det ind.
Og derfor er ECG gået i gang med at se, om det kunne være interessant at tage det ind. Og derfor har jeg fået lov til at gå live. Jeg har en bøn til jer alle sammen om, at I meget, meget gerne må skrive en mail til ECG, eller skrive her i kommentarfeltet, at det kunne være fedt at få det her ind. Jeg har fundet frem til nogle farver, som er helt fantastiske. De er super tynde, super pigmenterede, og der er ingenting, der sætter sig fast i dysen overhovedet, så man bøvler ikke rigtig med det. Så det ville være en kæmpe drøm for mig, hvis vi kunne få det ind hos ECG. Så det er også lidt en salgstale for mig, det her, men ja. Jeg håber, at I vil hjælpe mig. Det kunne være mega fedt. Ja, men I kan se hullet her. Det er her farven, den skal i. Der putter jeg som regel bare lige nogle dråber i. Så kan I se, det er der. Og så kan I se her. Så kommer farven nu. Så kan I se. Og jo mere jeg trykker, jo mere farve kommer der. Så, nu har vi farven igennem. Jeg har en negl her. Man kan vælge at putte en topcoat ovenpå. Men jeg vil foretrække at buffe neglen så godt, så at man nærmest ikke rigtig kan se nogen striber, streger eller noget som helst. Fordi så sætter farven fra airbrushen sig rigtig godt fast. Det gode ved denne her type maling, jeg har fundet frem til, brain-agtigt, det er, at den sætter sig sindssygt godt fast, og det skal jeg prøve at vise jer bagefter også. Nå, men vi starter med at prøve. Jeg tror altså lige, vi skal gøre sådan her. Yes. Så prøver vi at køre. Skal vi lige være sikre på, at der kommer noget maling ud. Og vi kører lige så stille fra side til side. Og så kører vi nedad. Og nu skifter vi lige herned. Se, nu begynder det faktisk at hjælpe. Og jo mere farve man vil have på, jo mere skal man skubbe ud. Og jo mere ombre-effekt man vil have, jo længere væk skal man være, så farven den ligesom også, trækker sig sådan lidt ombre-agtigt ud. Det er altså lidt svært at forklare. Og så nogle gange, så skal vi lige have den ned og være sikre på, at der er hul igennem. Og så skal vi lige om til denne her side. Den er der lige lidt træls lige nu. Vi skal lige have hul igennem. Så kommer der hul igennem. Nu kan I så se, nu har jeg jo så lige lagt et par dråber hernede, og dem fjerner jeg lige. Hvis man kommer til at putte for meget på, ligesom jeg faktisk lige gjorde der, så kan man lige tørre den. Køre ned under. Se, så har vi faktisk en ombre-negl her. Det her, det er super, super nemt at lave. Og nu prøver jeg lige at putte en topcoat på, så I måske lige bedre kan se. Det giver måske lige effekten her. Så har vi en ombre-negl. Det er super, super nemt det her. Altså det er simpelthen, og nu vil jeg lige vise jer, hvor godt farven, denne her farve, den egentlig sidder fast. Og se, jeg har faktisk kørt over nu med en wipe med cleanser på. Og der skal faktisk flere strøg til, før vi har det af. Det er super, super nemt at lave en ombre-negl. Nu har jeg så desværre lige en dyse, der
driller mig en lille smule. Så vi prøver lige igen. Og så putter jeg lige noget demineraliserende vand i. Det er også sådan, at jeg renser den, når jeg lige er færdig med at bruge farven. Hvis man så ønsker, at man skal have en anden farve, så skal man jo selvfølgelig lige ind og rense. Ja, yeah, men jeg har fortalt, at de her ting, de sidder super godt fast, og at de tørrer super godt. Så man skal arbejde lidt hurtigt, men man behøver ikke at arbejde super hurtigt. Og jo mere... Jamen, Katis, jeg ville ønske, at jeg faktisk kunne fortælle, hvad jeg anbefalede. Fordi det, jeg sidder med i hånden, er det, jeg gerne vil anbefale. Og det er derfor, jeg rigtig gerne vil have jer til at skrive til ICG. Fordi at jeg kan ikke nævne navnet endnu. Fordi vi arbejder på at få den. Så derfor så kunne det være mega fedt, hvis I ville skrive. Så jeg kunne få lov til at fortælle om alt det her. Mm? Jeg har denne her. Og hvis noget det driller, så kan man sådan lige skille ad. Og så kan man lige kigge her. Og så kan man lige tage noget cleanser. Og så kan man bare putte det igen. Og så skal det nok passe, at når man så går live nu her, så er det ikke så så simpelt, som jeg så får det til at se ud nu, som det altid har været. Jo, nu er der hul igennem. Sådan. Se, så putter vi noget maling i igen. Og jeg vil bare lige vise jer, at man altså også kan lave det skrå. Det behøver ikke alt sammen bare at være totalt almindeligt. Nu går vi lige herned. Faktisk også nu den hvide lille træls, så kan man faktisk også arbejde den skrå nedover. Man kan rigtig, rigtig mange ting med airbrush. Man kan sindssygt mange ting med airbrush. Og derfor elsker jeg bare airbrush så meget. Nu prøver vi lige med denne her i stedet for. Så, se her. Så blev den lige lidt mere skarp. Se, så har vi lavet den skrå, så man kan vende den på rigtig, rigtig mange måder og punkter. Jeg skal lige have malingen ud. Og det er sådan lidt sådan, man kan arbejde. I kan se, hvordan man sådan kører her. Og det, I skal tænke på hele tiden, det er, at det kan godt være, at når at det er, at man har lagt det her, så ser det lidt mærkeligt ud, men lige så snart der kommer topcoat på, så får det hele til at flyde sammen. Det er mega fedt. Og Kat, du skriver, sådan er det altid. Ja, det er fucking irriterende, at ting, at de altid skal drille, når man går live. Men heldigvis, så lykkedes det mig at få det løst. Ja, yeah. Det her, det er min foretrukne måde at lave ombre negle på. Jeg elsker det. Det er noget af det bedste, fordi det ligger sig så nemt, og det er super nemt at arbejde med. Dejligt at vide, Rikke, at du synes, det er en lækker farve. Det synes jeg også. Jeg har også førhen, der har jeg også lavet det med, med sort og sådan nogle ting.
Det kan altså også sagtens lade sig gøre med sort. Det kan sagtens lade sig gøre med mørke farver. Det er så nemt at lave med airbrush. Så min bøn til alle sammen. Skriv gerne til ICG. Det kunne være så fedt, at vi kunne lave nogle flere airbrush ombre negle. Med, hvis du blander to forskellige farver i kammeret, i farvedysen, som jeg plejer at kalde det, så kan du sagtens det. Du skal bare lige bruge sådan en, hvad hedder sådan noget? Et dotting tool eller et eller andet, lige til at komme ned og få det rørt rundt. Og så skal du lige køre det nederste af farven ud igennem dysen, fordi den vil helt klart være den, der ikke er blandet, fordi det er jo løbet ind igennem dysen. Så derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man sørger for lige at få det blandet, køre det yderste af farven ud, og så derefter, I vil kunne se, når man kører det på servietten, så vil man tydeligt kunne se, at farven den lige pludselig begynder at ændre farve efterhånden, så man kommer igennem det første farve, der ligger i dysen. Så man kan sagtens blande farver, man kan gøre, hvad man har lyst til. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om I havde lyst til at se noget mere airbrush. Jeg kan vise alt muligt designs med alle mulige forskellige ting, hvor man faktisk ikke behøver at købe det vilde. Det kræver bare en tur ned forbi stofbutikken, og så kan man faktisk lave rigtig meget fedt. Så giv mig gerne en heads up på, om det var noget, I kunne have lyst til. Mit lille hjertebarn, det er airbrush. Jeg elsker det. Jeg synes, det er så fedt. Og jeg synes, det er så sjovt at sidde og arbejde med. Det er bare, ja, mit ultimative. Så jeg håber, I har lyst til at se med igen, når jeg en dag går live med noget mere airbrush. Det er mega fedt at arbejde med. Ja. Tusind tak, fordi I gad at se med. Og jeg er glad for at se, at I gerne vil længere ned, eller at I begynder at skrive, at I gerne vil se nogle flere af de her airbrush lives. Det gør mig super glad. Jeg lover, at jeg lige om lidt nok skal gå live igen med noget nyt med airbrush. Kan I have en god aften? Hej hej. God aften. Kan I have en god dag? Hold nu kæft. Hej hej.